mandag i dag. Jeg har i hvert fald en monster i dag. Og nu må jeg lige se om blodtrykket det kan holde til at få en ekstra. Så det er nok spændende. Som jeg overlever, hvis jeg ikke gør, så ved I hvorfor. Det er fordi, jeg er fed. Der er ikke nok mad i huset. Og så sulter jeg. Så jeg overlever på mandag kun indtil da. Eller faktisk hele måneden. Så det virker nice. It's gonna be good. It's gonna be good. Sit down, relax, lav nogle lektier. Der er ikke noget monster. Mon er ved i blodet, fordi jeg har jo de kasser, der er monster, de gør. Så vi har ikke godt forhavet. Det var lækkert. Det bliver altså, det bliver kvalt. Det prøver vi. Og se, hvordan det går. It's a good thing. Yes. Yo guys, det er mandag. Og vi skal i dag drikke monster i morgen. Det er mandag mandag. It's gonna be good. It's gonna be good. Yo guys, det er mandag. Og vi skal i dag drikke monster i morgen. Det er mandag mandag. It's a good thing. Yes. Dag. Og nu må jeg lige se om blodtrykket det kan holde til at få en ekstra. Så det er nok spændende. Som jeg overlever, hvis jeg ikke gør, så ved I hvorfor. Det er fordi, jeg er fed. Der er ikke nok mad i huset. Og så sulter jeg. Så jeg overlever på mandag kun indtil da. Eller faktisk hele måneden. Så det virker nice. It's gonna be good. It's gonna be good. Sit down, relax, lav nogle lektier. Der er ikke noget monster. Mon er det i blodet, fordi jeg har jo de kasser, der er monster, de gør. Så vi har det godt forhavet. Det var lækkert. Det bliver altså, det bliver kvalt. Og det prøver vi. Og se, hvordan det går. It's a good thing. Yes. Yo guys, det er mandag. Og vi skal i dag drikke monster i morgen. Det er mandag mandag. It's gonna be good. It's gonna be good. Yo guys, det er mandag. Og vi skal i dag drikke monster i morgen. Det er mandag mandag. It's a good thing. Yes. Drenge og piger, hej.